Så er vi kommet til Trolling Master i Siem Reap. Og klokken den er lige nøjagtig 8, så folk de har bare travlt med at komme ud. Men det blæser lidt. Er du klar, Per? Det er også, han putter sig altid, når han skal filmes. Der er bare fiskestænger overalt. Og både. De snakker om, der er 100. Det er mange. Hvorhen? Ja. Hvorhen? Der er simpelthen bare både over det hele her. Der er en fra Nexø. Det er en stor trollingbåd, den der, Per. Ja. Nu må vi lige en tur over på den anden side. Ja, det er stjælen med bølger på derude der. Ja, det er lige havneindløbet her, det er altid værst. Der er mange både. Og alle der sætter fast. Ja.
Det kan man kalde et hav i oprør. Hvor satan de både. Så er vi i gang med dag nummer 2. Herude sammen med Per og Sus. Så har vi alle vores fiskesten. Det blæser lidt. Vi har fanget hornfisk i lange baner. Så har Per, han har også fanget sådan fine laks, der ligger her på 4 kilo. Lige omkring 4 kilo. 73. Nu synger han igen, kaptajn. Det er en rigtig flot fisk. Den er rigtig fin. Så det er faktisk gået godt indtil nu. Vi håber selvfølgelig på at få en ligesom i går. For næsten 10. Jeg ser, om jeg kan vende rundt her. Prøv at se ham. Jeg har lige lettet mig. Så er han lige inde i gemmeren. Kan ikke han lige vende ryggen til, så er banditten i skabet. Ja, han hoster lidt. Vi kan godt se, at det vipper lidt herude i dag. Men vi kan holde til det. Og der sover vi inde. Altså om natten. Det dræber nettet. Skål, Per. Ja, skål. Nu slukker jeg. Ja, gør det. Det er ham. Hey, han er lige ved at gå til. Det bliver en savnet sus. Skål. Nej, det er også helt i orden, så lad jeg være med det. Det er bare rigtig kendt at lave noget lort. 9,5. Men når vi lige kom ind med en fisk på 9,5. Jo, fandme jo. Hvad siger du? Lige for et kvarter siden. Jamen det er i nærheden af 44. Ja, gør du det? Det er godt. Vi ses. Ja, hej. En gang til. Ja. Og det er så to af vores kammerater op Det knakker til, hvad der står. Hej. Og fra Randers af. Han er her altid, når vi kommer. Ikke også, Thor? Det er tæt på. Det er tæt på. Og det her, det er så indehaveren af sus. Hvad skal du bruge de der poser til, Per? Hold nu kæft. Ja, så skulle vi til landskamp over i Simrishamn. Så ville vi lige over et par dage før øve os lidt i at se. Og så kan I se, at Per han er ved at få en god. Vi har glemt vores poser. Så ham og Jan, de er ved at eksperimentere. Og det ender der med, at det hele det blæser væk. Så det er en lang fisk, der skal deri. Men vi har kørt over i nat. Torsdag. Det er torsdag her den 1. september. Og vi satte båden i her på rampen i morges. I fuldstændig vindstille vejr. Det er sådan svensker, der er ved at sætte hans båd i. Men der lå vi klokken 6 i morges. Og vi har haft en fantastisk fiskedag. Vi har landet ikke mindre end 5 laks. Og det skal så sige 4 laks og en ørred derude til højre. Og den store laks, den er lige nøjagtigt 10 kilo, og den anden er 6,5. Og vi har fisket i 6-7 timer, vil jeg tro. Så det har været en fantastisk dag. Fantastisk. Dem vil vi godt have fanget på lørdag, de der, hvis det var. Det burde give en præmie, men vi må ud og øve os igen i morgen. Se, om vi kan få noget ud af det. Men sikkert nogle fisk. De to her, det er nogle ordentlige basser. Så vi er lidt stolte. Jeg prøver at slukke her, så skal jeg lige se, om jeg kan liste Per til at stå bagved, så vi lige kan se ham også. Ja, så fik vi jo kaptajnen fra Sus. Den glade Per med det store smil. Per, har du slet ikke nogen øl ved dig, du kan skåle lidt med? Nå, den kommer der. Ja, jeg tænkte det nok. På 6 timer, var det ikke det, vi blev enige om, Per? Cirka 6 timers fiskeri.
En på 10 kilo, en på 6,5. Og de der to der, de holder lige mål, og så er der en lille ørred derude, den holder også lige mål. Det er ikke fordi det er verdens største fisk. 110 fod var vi nede og fange de to store på. Og vi ville jo gerne, at vi kunne gemme dem til på lørdag, men Jan han siger, at det går ikke. Så vi vil slutte her, og så vil vi gå ind og gøre dem rene. Vi ses forhåbentlig i morgen. Så gik starten til årets landskamp i Simrishamn 2011. Og vi er nok nogle af de sidste, der er ved at komme ud af havnen. Nu kommer indsejlingen lige herhen. Eller udsejlingen. Det er Team Sharp, vi har her foran. Og Sjællandsk Småbådsklub. Solen den er stået op klokken 7. Der er godt nok gået over det hele. Der var vist 75 bådteams. Der er mange, der er rigtig langt ude allerede op her. Ja, og så håber jeg, at vi vender tilbage med en stor fisk i løbet af dagen. Så nu er det flere til at sejle stærkt, så jeg slukker. Ja, og der står papdækkeren der, og vi er til landskamp, og vi er ikke engang færdige med at sætte vores stænger endnu. Så har vi fandeme en 10 plusser her på, nu står der godt nok 9,99 på, 10,5 står der nu. Det er flot, det er Per. Vi er fandme da gode. 10 kilo. Nu er det nok, nu skal der fiskes. Nu skal der fiskes, siger han deroppe, og så skal vi have øl. Ja, så har Per fået en laks på. Den er ikke så stor, men nu vil han prøve at se, om han kan... den sidder rigtig, rigtig godt. Nu vil han prøve, om han kan nette den til. Men det er nok lidt om på den anden side, tror jeg, ikke? Kommer der. Sådan, ja. Så har vi laks i bassen. Godt, ja. Har vi hende? Ja, vi har hende. Og den er god nok. Den er 60 cm. Fine fisk. Og vi har lige taget en ud for en time siden, tror jeg. Det var en undermåler. Og vi har haft en rimelig god fisk på i dag også.
Men det var jo ikke ligesom i går. Ikke endnu der i hvert fald, men det kommer. Det kommer. Det bliver givet ind med totenflakkeren. Ja. Skal vi være sikre på, at den er 60 først? Ja, så har jeg taget livet der. Så har du taget livet der, ja. Er den i min kæske? Nej, jeg tror, den er i din kæske. Skal jeg lige prøve at se her. Den er her. Hvad så er det? Man är inte dum alltså. Man lever några. Sådan, ja. Någonting eller? Og det er igen den der, hva'? Ja, jag fick faktiskt dubbellugg då, men med missade en, fick upp en 4. Jeg har tomstokken i min kæske. Jag släppte tillbaka de småöringar. Det er sent på målet. Mycket betare än hos Stockholm. Eller från.